Goddag, velkommen til Waves kokkeskole. Du finder alle opskrifterne på waves-shopping.dk. Sprøde chokoladekugler med hvid overtræk og skumfiduser og Rice Krispies. Jeg har smeltet smør her i gryden. Deri skal der marshmallows. Skumfiduser er nu smeltet sammen med smør. Rice Krispies i. Og der skal man lige finde ud af, hvor meget der skal i. Fordi vi skal have det formet til en kugle. Massen op i smeltet hvid chokolade. Og vend ganske forsigtigt. Sådan ser de ud. Lækre hjemmelavede kugler med hvid chokolade. Velkommen.